Vi befinder os på Danmarks Tekniske Universitet i Lyngby. Her sidder to kemikere med speciale i kompleksforbindelser, Ture Damhus og Asbjørn Petersen, foran en historisk samling af præparater. En samling, der blev grundlagt af den danske kemiker S.M. Jørgensen. Ture og Asbjørn har arbejdet med at identificere indholdet i de mange prøver. Ture og jeg har ikke set den her præparatsamling i vores studietid, men vi har hørt rygter om, at der eksisterede den her meget store samling af præparater, måske flere hundrede præparater. Og det var jo først, at vi gik i gang med at kigge på dem her på DTU, at vi opdagede, at vi faktisk kom op til nummer, så vidt jeg husker, 803, før vi var færdige med at gå hele samlingen igennem. Ture og Asbjørn har arbejdet med samlingen i en årrække, og i denne video fortæller de om den. Det vi har på bordet her er et lille udvalg af den meget store samling af præparater, man har her på DTU. Efterladt af S.M. Jørgensen, som arbejdede på den gamle Polytekniske Læreanstalt og fremstillede en hel række kompleksforbindelser. Han har efterladt omkring 800 præparater af den slags. De fleste af dem er kompleksforbindelser. Vi synes jo, at samlingen her er vigtig, fordi det er et historisk dokument. Det er en museumsgenstand, som så mange andre museumsgenstande her i verden, som har betydning for, eller har haft stor betydning for den videnskabelige udvikling i det her tilfælde. Ligesom andre malerier kan have betydning for forståelsen af malerkunstens udvikling, så har det her bidraget til forståelsen af kemiens udvikling. Mange af præparaterne er såkaldte kompleksforbindelser, en helt særlig gren af kemien. Kompleksforbindelser er jo en særlig klasse af forbindelser, som udmærker sig ved, at de indeholder et centralt atom, typisk et metalatom, hvortil der er knyttet nogle grupper, som vi kalder liganter, fordi de binder til centralatomet, og som har en helt særlig kemi, fordi den binding der er anderledes end de typiske bindinger, som man kender fra organiske forbindelser, for eksempel kovalente bindinger. Så kompleksforbindelser har en helt speciel kemi. Og lige præcis denne her samling her, den er jo interessant ved, at det er et meget stort antal præparater, som S.M. Jørgensen har lavet, og hvor han brugte en metode, som tilskrives en svensker, der hed Blomstrand, til at forklare opbygningen af de her forbindelser her. Metoden viste sig senere ikke at være rigtig, men det var de her præparater, der gjorde af Werner, at han kunne på et senere tidspunkt bidrage til den egentlige opbygning af de her komplekse forbindelser, eller koordinationsforbindelser, som man også siger. Samlingen er tæt knyttet til en person, nemlig S.M. Jørgensen. Han satte sit tydelige præg på dansk kemi. S.M. Jørgensen var en meget aktiv person. Han var flittig som forsker, publicerede rigtig mange artikler og bøger, underviste, var også aktiv i foreninger og råd, organer, som vejledte industrien osv. Så han var her, der og alle vegne i det danske samfund som kemiker, og bliver også kaldt den danske kemis fader. Det er der måske nok andre, der har været med også der, men han var i hvert fald en meget vigtig person. Historien om samlingen slutter ikke her. Den lever videre som en kilde til ny viden. Jeg vil nok sige som en afsluttende bemærkning, jeg synes, det er vigtigt, at den her samling bliver bevaret. Det er et vigtigt historisk dokument, der ikke bare skal kasseres, fordi de måske i enkelte tilfælde indeholder nogle giftige forbindelser. De er lukket inde i et glas, der er ikke offentlig adgang til dem, så der er ikke noget af dem her stående, men det er vigtige dokumenter at have.